Vi er gået ud i Sibirien nu, og for cirka 10 år siden, der fældede vi en del af det herude, og det blev kørt til flis. Og nu har det ellers fået lov til at stå, blev plantet lidt træer hernede bagved. Og i mange andre steder i vores skov, jamen så ville det have vokset tæt på nuværende tidspunkt. Men Sibirien herude, der er en grund til, at det hedder det. Det er meget, meget næringsfattigt, den jord, der er herude. Jeg krattede lidt i jorden herover, der er cirka en halv centimeter af, hvad man vil kalde førne, altså organisk lag, organisk materiale, græs og mos, og det lige det eneste, der står set gro herude, jamen det er hedelyngen. Der er næsten ingen næring herude. Der står nogle enkelte fyrretræer, der kommer op. I løbet af 20, 30, 40 år, jamen så gror det lige så stille til herude, og bliver til noget forholdsvis tæt fyrskov. Men det er bemærkelsesværdigt, at der ikke er mere organisk materiale herude. Det er ren mineraljord, det hernede. Der er stort set ikke nogen næring i det, og det er derfor også, det eneste, der stort set gror herude, jamen det er hedelyngen.